Hej, I må lige undskylde det her. Skal på den her computer. Og det må jeg undskylde, den er lidt spastisk i dag. Så den er ikke gået helt dagen. Det kan man bare ikke gøre noget ved. Jeg vil vise jer, hvordan man laver, eller sætter en falsk nej på. Falsk nej på, og jeg kan nå det. I skal først fremmest lige bruge en falsk nej. Så skal I bruge en hårfil, eller hvad det hedder. Okay, bare sådan en hårfil. Sådan her. Så skal I bruge en almindelig fil, der er et blå fil. Og så skal I bruge en gennemsnitlig negler på et topkop. Det ved jeg fint. Så tager I jeres hårfil, tror jeg nok det hedder. Det er ikke det. Det var den her. Så filer I så mod årene. Det var til venstre. Det bliver til venstre. Det filer jeg. Og det gør jeg, fordi så den her, kan vi se min negler, vi skal have på, den sidder bedre fast. Så neglen, den falske negl, den i det hele taget sidder bedre fast. Smart, ikke? Jo, så tager I så, jeg glemte ikke lige den her, undskyld. Tager I så, filer jeres negl til, som I gerne vil have den, så kan jeg også godt file lidt oven på neglen, så I får en god overflade. Filer vi i øjeblikket med neglen her. Godt, så tager I så jeres topcoat lidt på fingrene her, og så også lidt på neglen, hvis det sidder godt fast. Tager I her, og så presser I her, presser I så på. Og så sidder den faktisk bare fast. Hvis I vil have, ja, I må rigtig gerne skrive en kommentar, hvis I har lyst, eller man så like den, hvis I også har lyst til det. Og skrive kommentar, hvis jeg skal noget bedre, eller hvis jeg skal vise en anden en, det kan jeg altid gøre, men det var bare det. Ja, så håber, ja, så ses vi. Hej.